Hvis nu du står her i juletiden og tænkte, det kunne nu være rart at have et friskt juledigt, eller en frisk julehistorie, eller måske en 24-kalenders historie til oplæsning for børnene eller børnebørnene, eller måske små andagtstykker, man kan følge som en kalender, så kunne det være, at du skulle prøve at kigge lidt på den her bog, Stjerneklart, som jeg har skrevet for nogle år siden. For den indeholder i hvert fald alle de elementer, jeg netop har nævnt. Og du skal få en lille smagsprøve her. Et lille juledigt, som hedder Julenat. De boede i en ussel grotte. Det var nemlig sådan, at de ikke måtte være inde i det store, pæne hus. De var nemlig bare 2 små mus. Inde var der ellers festligt, kan du tro. Varme og liv, for det var en rigtig kro. Når de sneg sig ind for at undgå kulde og frost, så kom krofretter, og han smed dem ud med sin stive kost. Lugten fra husdyrene var ret kvalm. Nu søgte de varme i en lille dusk halm. Den lå i hjørnet af et fodertru. Det var længe siden, det havde været i brug. Lillemor Mus gav sig til at tude. Der var alt for råt og koldt i verden herude. Og når de fik børn, ingen ville jo lege med dem, når det her sted var deres sølle hjem. De var lukket ude, ekskluderet. Lillemor blev ved og havnet på dette Guds forladte sted. Og lillefar Mus tænkte på, at ikke alle de rige var lykkelige. Det var det, han egentlig gerne ville sige. Og tilføje, at det var bedre at være taknemmelig og tro, at der var en vej frem, selv udsmidt fra den varme kro. I stedet var han lige ved at få et hjertestop, da døren til grotten pludselig gik op. Det var en mand og hans kvinde, der måtte finde sig i, at kroen heller ikke kunne give dem logi. Musemor holdt sig for ørerne for en kvindes vejer. Brød hun sig ikke om, hun skulle ikke høre mere. Og musefar og mor fik deres første kuld i dyretro, som i mellemtiden var blevet fuld af menneskeparets første barn. Og det var lidt uvist, hvem der var faren. Men musefamilien lærte at dele, og at lykken ikke var at eje det hele. Grottens eneste halmdusk blev til gavn for kvinden, der vuggede selve himlen i sin favn. Lillemor Mus, der havde fået sin hale i klemme under barnet, forblev stille. Hun kunne nok fornemme, at lykkelig er både mand og mus, gemt eller klemt. Når himlen har lagt sig tungt på en, der er det ikke så slemt.